Hej med jer og velkommen til denne video, som i dag skal omhandle knee socks fra Better Bodies. Knee socks er de her lidt længere sokker, som altså går, som navnet også bekendt antyder, op til knæene. Det er helt klart en rigtig smart løsning i forhold til, hvordan det ser ud. De er blevet meget populære her på det sidste, og jeg kan lige vise dem lynhurtigt her. Der er de sorte, der er de gule, der er de hvide, og der er de lyserøde. Det er sådan set en ganske udmærket måde at varme sine ben på. Hvis man for eksempel er typen, der godt kan lide at træne enten i hotpants eller shorts eller noget tilsvarende, men altså ikke helt synes, at det er måske lige pt. Er værdet til at have helt korte sokker på. Samtidig er det blevet ekstremt populært, også fordi de rent faktisk bare ser fede ud at have på. Det er noget, man ser meget tit på billeder, der bliver lagt op af Better Bodies og mange andre atleter også. Altså at det er det her med at have de her lidt længere sokker på, som altså gør sig rigtig godt. De smyres op omkring benene, hvis man har nogle pæne lægge, sidder de også godt omkring det, og det er generelt et rigtig fedt påfund, som altså som sagt er super populært lige for tiden. De er lavet i holdbart materiale. De holder til ekstra meget træning. Det er jo selvfølgelig lavet af Better Bodies, det vil sige nogle folk, der altså har styr på, at tingene skal kunne holde til lidt ekstra slitage i forhold til noget, man går ned og køber i et supermarked for eksempel. Så hvis du er på udkig efter nogle sokker, som altså går lidt længere op end bare almindelige sokker eller sokletter, og gerne vil have lidt spil for farverne også, så er det helt klart knee socks fra Better Bodies.